dig som aldrig før. Løber rundt indtil jeg dør af. Jeg kan se det på den måde du løber rundt. Nej, jeg er ikke dum, for du er imposter. Jeg vil losse dig, du er lidt sos, men har ikke nosser til det. Bro, hvad laver du her? Skulle du til at dræbe mig? Nej, slet ikke. Nå, hvad laver du så? Jeg står. Står? Du er sos, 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 du er sos. Løber rundt i tomme gange, jeg løser min liste. Spænder fucking hoodie for at undgå de reste. Swiper kortet, så hurtigt det fejler. Nogen brækker nakken på mig, hele gulvet sejler. Rundt som et spøs, og jeg er færdig med min liste. Jeg ved hvem der